jeg er lidt i tvivl, om den her basilikumspesto måske kommer til at tage for meget smag. Altså, synes ikke, der putter så meget på, men jeg ved også godt, at det kan smage af rigtig meget, så hvis den bliver fuldstændig overdynget af det, så smager det virkelig som et. 30 sekunder. Ja, tak. Mine ravioli, de er meget forskellige i størrelserne og formene. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 og 1. Træd ud af jeres køkkener. Opgaven, den var helt enkel. At lave ravioli, og der skulle indgå tomat. Mia Maja, vil du præsentere din ret, når du har gjort den færdig? Jeg tænker i hvert fald, jeg ved, det der er inde i, det smager godt, men udførslen, den er tvivlsom. Jeg har lavet ravioli med ost og tomat. Mia Maja, jeg synes faktisk grundlæggende, det smager ret godt. Det var en god smag, du har sammen. Jeg vil sige, udførselen, den er ikke for skarp. Ej, den er spændende. Der er ikke noget galt i at lave rigtig store raviolier, men det her med, at du også lige viser os, at du kan finde ud af at styre formen på dem, det vil lige vise lidt ekstra overskud. Ja. Den her smør kunne sådan set have vendt med det samme, fordi du hælder smør ud over 2 store raviolier, der er klistret sammen. Vi kan faktisk ikke dele dem fra hinanden. Tomaten, den er lidt afdæmpet og lidt i baggrunden, selvom det smager godt. Du har masser af velsmag i din ravioli, men du må godt kunne trække en lille smule mere syre, en lille smule mere salt, sådan så tomaterne fik lov til at blive lidt mere foldet, end de er her. Det er mest ricotta-cremen, der ligesom tager hovedrollen hernede. Og så er der noget dejligt klumpedumperagtigt over dine store ravioli er lavet på meget tynd dej. Det er sådan noget, det er lidt farligt, hvis ikke man er rigtig, rigtig dygtig til det. Men der er masser af velsmag. Der mangler noget findes på dem. Tak for mig. Velkommen. Jeg har nok forestillet mig, at de sagde, at det var katastrofalt. Bjørn, hvad har du lavet til os? Jeg lavede ravioli med tomat. Det er et chok. Ja. Det er meget nervepirrende at stå foran dommerne. Bjørn, hvis man lige ser din tallerken opfra, så er man i hvert fald ikke i tvivl om, det er hjemmelavet. Det er det mest diplomatiske, jeg kan sige, om udseendet på dem. Det er, ja, det ser lidt rodet ud, ikke? En ting, der er helt signifikant, du har ikke kogt din pasta nok. Nej. Jeg er lidt spændt på dit fyld. Jeg stod nede ved dig. Jeg prøvede faktisk at hjælpe dig en lille smule med den der sauce, som jeg synes var lidt løbende. Den var fedtet. Den trængte noget, der samlede den. Det, du manglede, i hvert fald i den for at samle den, det var for eksempel parmesanost. Ned i den. Få den til at hænge sammen. Så du også have fået salt gratis, i stedet for at bruge en sauce, som jeg ikke synes passer helt ind her. Og så har den her lille streg af en sauce. Og når en sauce bliver brugt på den måde, så bliver det faktisk fisket på den sådan ikke så appetitlige måde. Okay. Jeg er ellers vild med en sauce. Ja. Tak for mad. Tak. Hvad har du lavet, Troels? Jeg har lavet ravioli med tomat og ricotta, og så en basilikumspesto. Altså, jeg er nok sådan en type, der nok aldrig bliver 100% tilfreds med det, jeg egentlig går og laver, fordi jeg er altid noget, jeg kan gøre bedre. Troels, det fungerer overraskende godt, det her. Virkelig, virkelig tynd pasta, du har fået lavet. I hvert fald, så kan man sige, de ser raffineret ud, de er ensartet. Godt fyldt, godt tilsmagt. Ideen om at lave en pesto, for mig er det ligesom 2 forskellige retter, du blander sammen. Men det smager faktisk overraskende godt her på tallerkenen. Troels, det er faktisk lige før din pasta-dej, det kommer jeg ikke til at sige ofte, det her. Den er for tynd, men det virker. Det er jo helt papirstyndt, det her. Jeg vidste godt, den var tynd, men at den var for tynd, det overrasker mig alligevel. Det troede jeg ikke sådan noget, det kunne blive. Smagene virker godt sammen, basilikum og tomat. Jeg kan godt være lidt i tvivl om basilikum går ind og overtager for meget for tomaten, men velsmagen, den er der. Det passer godt sammen. Tak for meget. Velkommen. Natasha, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet ravioli med tomat og ricotta. Sådan der.
Natasha, din tid i Italien, den benægter sig ikke. Det er en meget klassisk måde at få det på. Det her med en tortellini, der fungerer i sig selv, og så bare lige tage nogle tomater og lige give dem et strejf af varme, strejf af salt, lidt urter og en lille smule hvidløg. Det er noget, der er set før i Italien, må man sige. Og det gør de jo af en grund, det er fordi det fungerer. Jeg synes også, dine fungerer rigtig godt. Natasha, det smager virkelig godt, det her. Super. Tak. Der er et eller andet med pasta, men det gælder sådan set for al madlavning, at når det er holdt enkelt, og man manipulerer så lidt som muligt, så kan man med meget få remedier få noget til at smage vildt godt. Det er det, det handler om. Tak for meget. Tak. Jeg tænker, wow, det er fantastisk godt. De kunne lide det. Andreas, hvad har du lavet? Jeg lavede fyldte ravioli med tomatsauce. Du må ikke tage det her på den forkerte måde. Er de tilberedte? Ja, Godt. og i og med, at jeg har smagt dernede, så ved jeg, at de er det. Andreas, jeg vil starte med dit fyld. Jeg synes faktisk, du har fået lavet et fint fyld. Der er nogle gode ting i. Supplerer godt op til tomaten. God sødme. Men det er også der, hvor roserne de stopper. Fordi når jeg spørger dig til din ravioli, når jeg kigger på den, så ser den simpelthen så mat og bleg og tør ud. Og det handler om to ting. Det handler om din tilberedning. Der mangler en lille smule. Og så det der med at ligge. Lidt ligesom hvis du koger din pasta derhjemme. Så tager du den op, smider den ud på en tallerken, fordamper alt vandet. Så ligger der en pasta tilbage, der klumper sammen som sådan en tør klump. Der skal simpelthen et eller andet lidt fedtstof, et eller andet lige til at sådan snaske dem ind, der gør dem appetitlige. Det mangler din tallerken. Andreas, det er faktisk lykkedes for dig at lave et rigtig godt fyld. Du snubler på anretningen, eller på finish. 2 små raviolier, og så vil jeg tage en stor flad tallerken og lægge dem på. Og det går lidt ud over din ret, det bliver jeg nødt til at sige. Men tak for meget. Ja, velkommen. Der er rigtig mange positive ting, og det er bare at smide det i rygsækken og tage det med videre, man kan bruge til noget. Og det andet, det må vi så bare arbejde på. Peter, hvad har du lavet? Jeg har lavet ravioli med tomat og fedtet dem ind i lidt blåskimmel. Peter, din måde at lave de her raviolier på i forhold til pastaen, vil jeg godt sætte spørgsmålstegn ved, om er lige rustik nok. Det er det, som sikkert lige får mig ned i køkkenet. Altså, det ser ikke ud, som om det er gået helt, som du gerne vil have det. Nej. Godt. Så er vi enige på det punkt, for jeg synes simpelthen, det bliver for groft, det bliver for upræcist, det er for tykt, og indimellem er der faktisk nogle steder, hvor det ikke er helt tilberedt, og andre steder er det og sådan noget. Den her gorgonzola sauce, du har liggende på, hvad har du lavet den på mælk? Eller vand? Ja, på mælk. Jeg havde nok valgt at lave den anderledes. Den konsistens, du får igennem at bruge det her mælk her, den gør ikke rigtig noget for retten. Lidt pastavandet, lidt smør, lidt gorgonzola lige kastet rundt. Det vil have skabt sådan en i princippet sammen bør man til sådan en tyk flydende sauce, der kunne hænge ved. Peter, det smager simpelthen for mig som om, at der er for mange forsøg i gang her. Altså, du laver et fyld af mange forskellige tomater, og det er svært at få den her fortættede smag på tomat, medmindre man har rigtig god tid. Der skulle man have gået anderledes omkring. Ligesom Natasha måske har gjort det lidt enklere og vundet tid. Så du er lidt for målet. Ja, tak for noget, Peter. Velbekomme. Overordnet set har jeg fået nogle hug, og det er velfortjent. Så jeg må sadle om og gøre det bedre næste gang. Hvad har du lavet, Jenny? Jeg har lavet ravioli med tomat og salmi. Jane, det er lidt mere overskueligt, hvad der foregår til tallerkenen igen. Dine raviolier er ujævne, men de er dog ensartede ujævne. Men det smager virkelig godt. Og så det her med, at du bare lige tager det og vender det rundt med lidt salvie, lidt smør. Kommer lidt smule ost på. Det gør det meget mere enkelt at forstå, og meget mere velsmagende, når man putter det i munden. Det skulle være enkelt og velsmagende, så det er perfekt. Du kan en masse på velsmag. Der er en hel masse, du skal lære om at lave raviolier. Men det smager dejligt. Tak. Tak meget. Velkommen. Det er jo anden gang, jeg står med det, og man står meget, meget tidspresset, så altså finishen, den var der ikke helt. Det er meget.
så fik vi skudt dagen og ikke mindst ugen i gang. Og tak for velsmag. Tak fordi I viser os, at det er rent faktisk noget, I kan finde ud af. På trods af, at det er første gang, I rigtig står i køkkenet herinde. Det er ikke nogen nem konkurrence at lave ravioli. Det indrømmer vi blankt. Men vi vil også gerne se, hvad I kan lige fra starten af. En af jer lavede faktisk en ravioli-ret, som vi to vil spise igen og igen. En ravioli-ret, hvor vi sagtens kunne forestille os, at vi sad nede på La Pergola i Rom og fik en hurtig lille frokostret. Fantastisk tilsmagning. I al sin enkelhed, sådan som sådan en skal laves. Den af jer, der allerede nu er videre til i morgen. Jeg vil vildt gerne have det af mig. Altså, jeg tænker bare, den skal jeg bare have. Jeg skal ud og sidde og kigge på de andre, de arbejder der. Jeg skal ikke lave mere af det. Det er dig, Natasha. Tillykke. Det er super fedt. Det er super, super fedt. Jeg er så lettet og glad, og jeg skal ikke lade med mad i dag. Til jer andre, vi har en lang dag foran os nu, og I får altså lov til at kæmpe videre om retten til at beholde det hvide fortsæt. Altså, jeg skal næle den her 100%, fordi jeg skal igennem i dag.